Hej og velkommen til. Jeg hedder Maria. Velkommen til alle jer, der ser med for allerførste gang. Jeg håber, I finder noget, I kan lide her på kanalen. Men allermest vil jeg gerne sige tak, fordi du er dig, og du forhåbentlig bliver en del af kanalen. Dagens video er totalt sponsoreret, fordi jeg har fået tilsendt nogle ting fra Coop. Coop, som I kender det, sælger faktisk også møbler. Utrolig mange fede møbler. Jeg kommer lige til at vise jer en hurtig gennemgang af, hvordan det ser ud, før der kommer de ting ind fra Coop, som jeg har fået tilsendt. Så kan I bedre danne et indtryk, hvor fedt det kommer til at se ud, når at alle ting bliver sat på plads osv. Jeg har som sagt mit helt eget studio, hvor jeg filmer YouTube-videoer, hvor at jeg laver kontorarbejde på mit hemmelige projekt, og hvor at jeg ligesom også laver alt mit kreative og opbevarer det. Og det er også det, I kommer til at se rigtig meget, hvis I gerne vil have sådan en house-tour eller sådan rundt omkring, fordi det her, det er det, jeg viser frem fra mit privatliv. Men ikke desto mindre, så er det langt fra færdigt. Som I kan huske før, så bare havde jeg en, hvor er det, en væg lige midt igennem hele rummet. Så det var sådan to mega ligegyldige små rum, som jeg ikke kunne bruge til noget. Fordi jeg har de der gigantes lamper der, der fylder altså fuldstændig absurd meget, og de varmer så meget. Så jeg håber, at jeg snart kan få købt mig nogle meget mindre, som ikke varmer så meget. Men jeg har haft brug for at kunne have et sted, hvor jeg ligesom kunne have forskellige stationer, når jeg filmer. Blandt andet mit skrivebord, hvor jeg kan filme måske, hvis jeg fortæller lidt mere sådan teknik og den slags. Og det er også der, jeg mange gange laver meget mit kreative videoer og DIYs videoer. Men jeg har også haft brug for en station, en filmstation, hvor jeg ligesom kunne sidde og filme, hvis jeg snakker, eller hvis jeg har sådan lidt mere dybere ting at snakke om, eller hvis det skal være en hyggelig video. Og så tænkte jeg, det kunne bare være fedt at have måske en sofa eller et eller andet. Men en af de rigtig vigtige grunde til, hvorfor jeg blandt andet også vil have en sofa, som er sådan forholdsvis stor, det er på grund af akustikken herinde, det vil sige lyden, når jeg filmer. Fordi lige nu, så kan I høre, at der er utrolig ekko, og den runger, og den er helt forfærdelig lyden herinde. Jeg vil prøve at se, om jeg kan bakse den ind af døren alene. Jeg er helt stærk. Jeg har en kæmpe forkærlighed for velour. Jeg elsker velour. Så da jeg så, at Coop havde sådan en totalt dejlig blød velour-sofa, så var det selvfølgelig den MRI. Åh, den er fed! Jeg vender lige tilbage, når jeg har fået ryddet op og gjort plads på gulvet, til vi kan sætte ben på den her sofa. Der er måske nogen, der undrer sig over, hvorfor jeg har valgt sådan en mørk farve, når alt herinde er sådan noget pastel og lyserødt osv. Men grunden til at have valgt er faktisk for at give en kontrast til den lyserøde væg. For når jeg filmer med de her kæmpe studielamper, så sluger den rigtig, rigtig meget af det der friske lys og den der friske lyserøde farve. Den er meget mere lyserød end det, I ser ude på jeres skærm. Noget af det, der er fedest ved den her sofa, det er faktisk, at benene kommer for sig selv. Fordi at hvis du ikke synes, at sort passer ind på dit værelse, så kan du altså sagtens bare spraymale dem. Til den her sofa tror jeg faktisk, at guldben vil være noget af det flotteste. Men det er også fordi, jeg er lige inde i en periode lige nu, hvor jeg elsker guld sammen med den lyserøde væg. Jeg synes, det er bare så flot. Men ikke nok med, at de var så søde at sende en sofa, så sendte de faktisk også et rigtig, rigtig fint gulvtæppe. Så lad os komme i gang med at putte gulvtæppet på gulvet, og lad os prøve at indrette, så det ser forhåbentlig en lille smule mere færdigt ud herinde. Jeg er helt vild med tæppet. Jeg er fuldstændig pjattet med, at det er så stort, fordi at jeg kan allerede nu høre, at lyden er blevet så meget bedre herinde i rummet. Lige om lidt, så skriver vi sådan noget fitness world. Maria, vil du komme til sådan en gratis prøvetime, så du kan blive lidt stærk? Det var det.
Jeg har nu en sofa på mit studie, YouTube, filme, kræer, værelse, kontor, whatever. Jeg elsker den. Jeg elsker farven. Prøv lige at se, hvor fed den er sammen med den lyserøde væg. Der kommer også noget op på væggen. Bare rolig, jeg er så langt fra færdig, som man overhovedet kan være. Men min absolut største prioritet var sofa og tæppe. Simpelthen fordi, prøv at høre lyden. Kan I høre, hvor meget bedre den er blevet, simpelthen bare med de to ting. Så hvis du har et studie eller et værelse derhjemme, hvor du filmer YouTube-videoer, hvor der er en dårlig lyd, så prøv at overveje at lægge tæppe på dit gulv. Jeg anbefaler et langhåret tæppe. Det tæppe, jeg har fået fra Coop, er langhåret, og det synes jeg er et af de bedste tæpper i forhold til akustikken i rummet. Man kan sagtens ligge i den, og man ligger faktisk rigtig, rigtig behageligt i den. Det var da helt vildt, jeg havde faktisk ikke troet på sådan en to personers sofa, men den er rigtig, rigtig dejlig at ligge i. Men tusind tak, fordi I så med. Jeg synes, det var mega sjovt at involvere jer i denne her proces med at skulle indrette mit studio, som primært er til Crea Kontor, hvor jeg laver mit hemmelige projekt, og til, til mit helle. Det her er nok et af de steder, hvor jeg har det allerbedst, fordi det er bare her, hvor jeg bare kan mærke, at jeg er kreativ. Så hvis I har lyst til at se nærmere på sofaen og tæppet, så husk at trykke på links nede i beskrivelsesboksen. Der kommer I til pris, og hvilken model jeg har valgt, og hvilket størrelse tæppe jeg har valgt. Men tak Coop, fordi I havde lyst til at sponsorere en rigtig mega fed sofa og et rigtig, rigtig fedt tæppe. Og til alle jer, der så med, tak fordi I er så gennemvidunderlige, og vi ses igen til næste video. Hej hej! It's a colorful night, got red eyes, but it's all blue. Those colorful eyes, they don't shine like they used.